Efter valget har vi jo fået en ny regering, og vi tog en lille snak om de nye udsigter med direktøren for transportorganisationen ITD. Jakob, hvad forventer du, at den nye regering vil betyde for branchen? Jeg vil sige, som udgangspunkt, så ser vi det selvfølgelig som noget positivt, at vi nu har en borgerlig regering. Vi håber og tror på, at den borgerlige regering de vil have meget fokus på at forbedre rammevilkårene for vognmændene og dermed for branchen. Så det håber vi på, at vi kan komme til at snakke vækst. Vi håber jo, at den her branche kan komme til at være blandt de førende. Vi har vores egen vision, der siger, at i 2020 der skal vi være blandt de førende i Europa. Vi har hørt andre sige 2025, og det er ikke det, der skal skille os ad. For os er det bare rigtig vigtigt, at der kommer fokus på de ting, som kan være med til at understøtte branchen i at komme helt frem i førerfeltet og blive blandt de førende i Europa. Og hvad tror du, der kommer? Hvad vil de gøre i den nye regering, som I gerne vil have, de skal? Jamen, jeg håber virkelig, at man får gang i det her med at prøve at lave en vision for branchen, altså en 2025-vision, som der er nogen, der har været fremme med. Noget af det, som vi også håber rigtig meget på, det er, at det selvfølgelig ikke kun bliver en vision for kan man sige, vejgodstransporten, men vi også breder det ud. Vi kigger på samspillet mellem de forskellige transportformer. Fordi det er i virkeligheden der, hvor jeg tror, nøglen ligger, det er, at vi bliver endnu bedre til at spille sammen i de enkelte transportformer. Vi udnytter de forskellige transportformers goder, eller den måde, som, kan man sige, som de hver især kan bidrage til væksten på. Og så prøve at se det her som noget samlet og sige, jamen, transport og logistik, det er vi rigtig dygtige til. Hvordan kan vi blive endnu bedre til det? Hvordan kan vi blive de bedste i Europa? Og hvordan er det, vi kan komme ud virkelig og få nogle markedsandele? Det er så jeres vision. De andre spillere i det her puslespil her, hvordan ser de på sådan et samarbejde? Jamen, jeg tror, der er nogen, der... altså, hvis du tænker på havne og på togdelen og sådan nogle ting, så tror jeg faktisk, de er meget enige. Vi havde en rigtig god debat, da vi var på folkemøde, hvor jeg deltog i en paneldebat med de andre transportformer. Og det, vi jo hører, det er, at vi jo faktisk er meget enige om, at vi kan gøre endnu mere, hvis vi står sammen. Og jeg tror i virkeligheden, at det, vi skal gøre i endnu højere grad, det er jo også at komme med nogle løsninger til politikerne som en samlet branche, som en samlet sektor, sådan at de kan se, hvad det er, de skal gøre for at hjælpe os. Og der er rigtig, rigtig mange ting, de kan hjælpe os med. Så det tror jeg, vi vil gå i gang med at kigge på, hvordan vi kan komme med nogle bud samlet på, hvordan vi kan løfte det her. Ja, I har jo fingrene på pulsen, så I burde jo være dem, der kunne rådgive. Det må vi sige, ja.